Nu er du henne, dansetrold. Skal du danse med numsen til? Hva? Der var du. Hej. Kan du gå? Kan du gå og stå? Det var da dejligt, hva'? Er det din fusser? Hej, hej. Ej, hvor du med fusserne. Hvad laver du? Nå, er du så dygtig. Må jeg se dig? Hvor stor er du? Hvor stor er du? Du skal da ikke hænge sådan med hovedet. Hej. Har du danseben? Har du danseben? Ja. Moonwalker du? Du kan ikke sætte dig ned. Ja, nu stopper vi. Kan du vinke til kameraet? Er du så dygtig? Hej. Er du så dygtig? Må jeg se dig? Skal du ned, nu har du siddet og lavet godt? Du skal ikke sidde der lang tid til at starte.